til den her video på kanalen. Vi skal spille noget Rivals, hvis I ikke har spillet det før. Det er et skudspil, og ja. Men hvis I ikke har gjort det, så husk at like og abonnere. Det vil være sindssygt fedt. Hvis vi får 100 views, så skriver I et spil i kommentaren, som vi skal spille. Vi spiller 3 games, og det er alle sammen 3v3. 3 games. Måske 4. Men bare husk at like og abonnere for mere content som det her. Og hvis I vil høre om andre spil, så kan I bare skrive. Det er jo meget fedt. Okay. Jeg rører ind i gamen. Okay. I kan se alle mine weapons her. Bom. Min bog, det er nok den, jeg elsker. Min rap på Liquid Gold. Men vi kan godt bruge kun bog, men hvis I vil, så. Jeg tænker, jeg bruger bog. Jeg bruger bog, med bog, exogun og knife og molotov. Så bog, exogun, knife og molotov. Jeg tror ikke, der er det så fair. Men vi charger skud op. Ikke hvad så? Nu må vi bare se om jeg kan. Jeg tror vi vinder. Hvis jeg taber, ikke? Men jeg prøver sgu. Jeg er nok 30. Nu frem. Altså, vi vandt den første runde. Og jeg synes, det var okay godt spillet. Det kunne godt have været bedre. Okay. Men husk, hvis I har nogle spil, I gerne vil spille, så, eller I gerne vil have, at jeg skal spille, så siger det bare. Det gør ikke. Og hvis den får måske 300 views, så laver jeg en med, at vi grinder, så jeg leveler op til måske level 60, 70, 80. Måske på en livestream, men ved aldrig.
begge mine teenager døde. Hvad sker der? Nej, jeg er død. Fordi jeg kan ikke. Ja. Hvad nok, jeg fik gang. Jeg tror kun vi når 2 game. Nej. Ja, måske kun 2 game. 2 games, det er nok det mest. Ja, jeg døde sgu. Ikke så godt. Ja. Jeg tror, det bliver sgu en loss i dag. Men husk, vi kan altid komme tilbage. Ja. Så vi må komme op her. Bum. Bum, bum. Jeg kan dobbeltjumpe. Ja, jeg løber. Ja, jeg dør. Jeg kan synes, det gør noget. Det er også svært, når man er den eneste. Ja, det er 3, der kommer ud. Ja. En død. Shit, man, det var tæt på. Ja. Første game. Ja. Jeg tænker, at vi når at spille et game mere. Ja. Det må vi se på. Et game, bare en 2v2. Ej, det er irriterende lyd. Eller tak for den video. Jeg håber, I vil nyde den, og tak, vi ses.